10 minutter til lukket. Nej! 9, 9, 9, 9, 9, 9, det kan ske. 1, 2, 3. Hej allesammen. Hej allesammen. Hvorfor starter den altid sådan? Hej allesammen. Hvorfor starter den altid sådan? Hej allesammen. I dag skal jeg lave endnu en vlog, fordi jeg i dag skal i Tivoli i København sammen med nogle andre YouTubere. Men vi er på vej ind til Odense Banegård nu, fordi vi skal med tog til Københavns Hovedbanegård. Yes. Det er rigtig nøjet. For toget går faktisk lige med, så vi er rigtig meget på spændt. Så det er bare det, vi skal i dag, og nu er vi på derhen, og det bliver bare mega nice. Men smile. Vi nåede toget, det var godt, ikke? Vi nåede toget jo. Vi var lang tid før. 30 sekunder før. Ej, en skøn landskab. Ej, hvor er der dejligt grønt. Alle de træer. Gud, det var en bøgehæk, var det ikke? Åh, det var lige guster. Blåbær! Gadelygte med wifi. Ikke videre. Få en rigtig god dag. Alle skal stå af. Jeg får de møde. Politiet. Kom der, Victor. What up, motherfucker? Det var bare ikke min navn, der står på. Måske jeg tager bare brasserne med det der. Jeg er single. Albert Dyrland, single. Jeg kommer faktisk også på Bornholm. Eller kan stoppe, eller hvad? Ja. Ej, jeg bliver paparazzi i dag. Hvad så? Det er mærkeligt, at Mesa's Play er ved at blive sådan en partner. Mesa's Play er venner. Ja, ja, ja. Jeg sagde Mesa's Play er venner. Ja, ja, ja. Det er så koldt. Du har også gerne taget billeder, Gæs. Men du har fået en joker og en juice. Ja, den smager frugler. Nå, jeg ham der. Anders, du skulle ham der, vi... Har ikke set ham, jeg bare hørt om ham. Jo, vi har sgu. Ja. Nej. Mener du? Han er en fræk lille Tirmi. Han ligner sådan en, ligesom Kristoffer, han er på. Jeg har Kristoffer sådan en. Kan du se Kristoffer i aften? Ja. Skal du få Kristoffer i aften? Ja! Først der her. Åh, den er blød. Nåååå. Oi, hvad er det for noget? Hvad er det, vi lige har været oppe at prøve? Vi har lige været oppe at prøve monsun. Og det var mega sjovt. Du er så dum. I'm on top of the world. Ej, går du væk, mand. Jeg er så lækre i Rasmus Bor. Væk, drenge. Væk, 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 væk. Hvad så? Der er vi chokolade og kager til. Tillykke. Prøv at se Oscar. Han er dejlig. Må jeg se din filmtilladelse? Det har Julia. Det er mig og Benny for første gang, at vi mødtes og sad lidt på en anden skød. Så det var en god tur. Skal jeg lige stoppe? Så er det ikke nemmere, hvis du gør det herfra. Godt, kører I? Ja, der er det. Vi kører nu. Åh, jeg skal lige være klar med den der. Der er waiter. Ja, de to. Jeg når det ikke. Mig lige. Jeg er på hold med Jules 4, Albert og Iskold Armin. Nu der skal vi over, og vi har mødt One Direction. One Direction. One Direction. Jeg elsker Nile. Oh, Harry. Harry. Oh, sgu da jeg sprutte, mand. Hvor er vi henne, Simon? Vi er i et akvarie. I Tivoli? Vi er i et akvarie. Du skal lige se en Albert sprut. Det er mig, det der. Det er mig. Tror du, den kan slikkes på? Fy for satan, hvor er det du ikke få kontakt med den? Håber I ned og se mig lyse, selvom det var klamt. Vil du ikke have en pausefisk, det vil I med? Pausefisk? Nu går vi ud af akvariet igen. Jeg er i gang med at redigere eller lægge Frank Vam. Vi spiller med Frank Vam. Hold da.
noget med gøre det for dyret, ikke? Er der nogle piger, der synes, du vil lækker, Rasmus? Jeg tror det. Nu skal vi ind og æde. Der skal jeg stegt flæsk med persillesauce, som Christian Kuhlenbach ville have sagt. Hvad? Vi skal bare have noget foder. Vi har fået noget motherfucking flæsk. Motherfucking flæsk. Hvad fanden? Hey, du spiller på mig, mand. 692. Det er dig, Ansi Bieber. Brian med D. Benjamin er også kommet. What up, man? What up? Masons play love and peace, connect the heart. Hashtag Masons play er venner. Nå. Ha? Usnund. Og så. Så er vi i livet lidt kvarfart, ikke? Ja. Det er vildt. Nok noget af det vildeste, jeg har brugt i livet, faktisk. Fuck, hvor er han fed, hun der. Og hendes grimme søn. Mange. Prøv at se kæreste fra nu. Tom og Lise. Albert sidder helt alene. Albert. Tog han alene med sig. Var det hyggeligt? Hun er kejserens klæder og lort. Seriøst, og de har ikke advaret om, den er vild. Woo!